Hey YouTube, det her er tredje afsnit. Ja, af Epic Fail, som Simon han siger, og det her er tredje afsnit i træk. Med Nikolaj 844, desværre. Grund af, vi har jo problemer, så jeg kan ikke, eller jo, jeg kan skype med Simon, men I kan måske høre meget, meget lavt. Det er desværre et stort problem. Så indtil videre bliver vi nødt... LOL! Nej, det har jeg aldrig set. Så indtil videre, så dør det her ikke. Der var dyreæggene. LOL! Nå. Tre og seks. Fik du en skrevet bog? Simon? Fik du en skrevet bog? Hvorfor hører vi sang, Simon? Ender chest. Nice. Hey Nikolaj og Simon. Sangen? Altså Simon han siger, at den der sang, den er helt vildt god, og det er den. Nå ja, jeg har lavet et eller andet fyrværkeri, der hedder Danmark, som I kan se. Prøv af, altså, det er Danmark fladet, så. Ja. Men altså til fødselsdag eller alt muligt, så kan vi bruge dem. Så kan vi fejre dem på en eller anden måde. Jeg har også lavet en eller anden, der hedder Hollænderne, så bare mig. Ja. Jeg har lavet også en eller anden, der hedder Hollænderen, men den er bare meget, meget dårligere udgave. Hvad, Simon? Hvad skal vi lave? Okay, jeg har måske ikke lavet Hollænder. Det var en eller anden, jeg fandt for lang tid siden. Nå, men altså, den der dansk, eller Danmark, det var altså mig, der lavede den. Jeg lavede også før i tiden en eller anden Danmark, der var fuldkommen godt enchanted, men Simon, han skulle bare tage den. Lol. Hvor skal du lære det? Ja, hvad havde du troet, den ville give dig? Hvor er vi henne? Nå, lol. Nikolaj, så kommer det nu. Kom fra den. Ikke, du skal godt fra den. Og det er ikke noget lektion. Kom fra den. Jeg vil ikke tro på dig. LOL. Ja, altså. Men Simon, altså, det er helt vildt godt lavet, at den giver Dragon X. Men altså, så har vi et seriøst problem. Prøv at så vil alle jo bare tage dem og måske bare spawne dem over det hele. Nej, men altså, vi kan godt bruge den idé. Altså, jeg synes, den er god nok. Men altså... Enchanting table, det er en god idé. Hvis du kommer op på taget, så laver jeg min fantastiske ting, så jeg kan finde ud af at få den til at lave omvendt ting. Sådan, okay, nu har jeg redigeret den her ting, så som I kan se, så lyser den om natten. Det vil jeg bare gerne lige ændre. Og så, hvad er det der overhovedet, mand? Det her er dumt ud. Hvad, Simon? En portal til hvad? Nå ja, men så skal vi... LOL. Hvad er alt det, som jeg finder lige nu? LOL, hvad lækkert. Hvad lol.
Hvad så det for et glashus derovre? Glashus, hvor er det forvirrende. Vogn. Vogn. Nå, det var det forvirrende. Men desværre så ind på serveren, så kan man ikke bruge... altså... Indtil videre så har vi puttet anti-grief på, så man kan ikke bruge XP bottles, eller splash potions, eller TNT. Det er desværre kun admins, der kan gøre det, men TNT, eller jo, man kan godt sende TNT, tror jeg nok. Men det springer selvfølgelig ikke, desværre. Men den kan godt skade, så det er ret farligt. Eller, jeg har på et tidspunkt brugt at eksperimentere, og så var det død. Det var ret sjovt. Hey, spider juggies! Spider juggie! Screenshot! Fantastisk øjeblik. Ja, jeg skal bare lige lave et screen... Nej, jeg gider ikke. Du bliver nødt til at vente på mig på et tidspunkt, på at jeg skal have et screenshot af dig. Ja, tak fordi du accepterer min adbudning. Nå. Det var godt, at han tog... Eller det var godt, at han tog imod at gøre det. Nå, men jeg aner ikke med admins, eller normal... builders, de kan gøre det, men man kan så skrive det her, så kan man få en enchant. Ja, I ved måske enchantet i alt. Hvad er det for nogle koder? Bare sådan, så jeg ved det. Men vi har problemer med alt muligt, så indtil videre, der kan man ikke skrive sådan sport og alt muligt. Eller skråstregssport og sådan. Så hvis der er en admin inden mig, Simon, hvad det er du i gang med? Nå, jeg ødelægger lige det der nedenunder på den, ellers ser det for fail ud. Nå, vi Simon i gang med at lave en portal. Ny mod. Meld dig til Simon. Hvem er ham der Kirsten? Jamen, han vandt vores måned, hver måned, der kommer der en, vi vælger en ny mod. En lodtrækning. Hvis du skriver til mig på den der e-mail, der er han på modlægelse. Nå. Han får en lodtrækning. Altså, Simon han har nu lavet et eller andet sygt konkurrence, så i hver måned, der kan man sådan blive moderator. Og det er så månedens vinder, han... Okay, men der er der så det der Keystone, der er ny mod. Desværre så er moderators desværre ikke GM eller noget. De får bare sådan fly, og så får de... Hvad var det du sagde, Simon? Nå ja, nu kan jeg godt huske det. Moderators, de får fly, så for eksempel her, som I kan se, så står der kit. Og herover så står der det der mod info. Der står der også selvfølgelig det der, hej, du kan ansøge om mod her, bla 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 bla. Men desværre så kan man godt spam chatten med at gøre det. Nå, men jeg ved godt, at desværre så var videoerne kun 10 minutter. Eller mindre. Men i næste afsnit, eller om lidt igen, der vil jeg vise jer nogle forskellige skjulte command blocks. Hvor, altså ikke noget, hvor man kan få noget tilfældigt eller noget. Hvad? Ja, det ved jeg godt. Okay, altså admins og sådan. Eller jeg vil bare vise jer om nogle forskellige ting om regler, og hvem der er admins og OP. Og nogle forskellige ting i næste afsnit. Se så lidt.